Og her er vi i det smukke Canmore, der ligger i Alberta i Canada. Det er cirka en time fra Calgary, og vi har en splinterny, dejlig treværelses ferielejlighed her. Og som I kan se, så har vi et helt splinternyt og luksuskøkken med granit på væggen og rustfrit stål. Og her har vi så vores spisebord med 6 stole. Og der er en sofa, det er en sovesofa til 2 personer og læderstole. Og her kan man se de fine bjerge udenfor. Og inde i vores stue har vi også et fladskærms-tv. Og vi har en iPod docking station, så man kan tage sin egen iPod med og høre musik. Og nu går vi ud på vores altan, der har en barbecue, så man kan sidde og nyde udsigten over bjergene i Rocky Mountains. Og så grille sin mad og måske få sig en lille en. Og her har vi, det er de 3 søstre, det hedder nogle af de bjerge, man kan se her. Så går vi tilbage indenfor, og herinde i stuen, der vil jeg nu tage jer lidt ned ad gangen til soveværelserne. Og ned ad gangen har vi et lille vaskerum. Der er både vaskemaskine og tørretumbler, så man kan få vasket, når man er på ferie. Det kan jo være meget rart. Og ved siden af vaskerummet vil jeg nu tage jer ind i det ene af badeværelserne. Vi har 2 dejlige badeværelser, og det første her er til... Jeg har en enkelt håndvask, har brusebad, har dejlig badekar, og det er også et luksus badeværelse. Og over for dette badeværelse har vi det mindste af soveværelserne, men det har en dobbelt seng, og det har en dejlig springmadrasser og meget fine dyner, som vi er vant til fra Danmark. Og der har vi skabet og udsigt over bjergene igen. Så går vi videre ind til det næste soveværelse. Og det næste soveværelse er større, og det har også en dobbelt seng med samme kvalitet madras, samt udsigt og et fladskærms tv på væggen. Og til dette soveværelse hører det andet badeværelse. Og nu vil jeg vise jer, hvordan det ser ud. Dejligt stort badekar, brusekabine og 2 håndvaske, så der er en til hver. Og der er igen granit på bordene derinde. Nu går vi ned i fitnessfaciliteterne. Vi har et dejligt motionsrum, og det har stort set alt, hvad hjertet kan begære. Vi har både vægtmaskiner og det her er nu vores billiardrum, og det kan man benytte, som man har lyst, når man bor i lejligheden. Og den sidste facilitet, det er et boblebad udendørs. Nogle gange kalder de det en jacuzzi herover. Og hvis man sidder der, så har man en fantastisk bjergudsigt, og man kan benytte det, som man ønsker. Nu får vi lige udsigten en gang. Og det er så i Rocky Mountains, og I kan gå til banffcanmore.com og bestille.